5 hold kæmper om at blive Danmarks bedste social- og sundhedsassistent. På scenen bliver de præsenteret for forskellige opgaver inden for hjemmepleje, på sygehus og i psykiatrien. Deltagerne bliver bedømt på deres faglighed, omsorg, pleje og nærvær. De fleste, de tager på gymnasiet, og dem, der virkelig bryder mønstret, dem, der virkelig er rollemodeller, de tager en erhvervsuddannelse. I dag ved vi jo, at det, som Danmark skal leve af, primært, det er produktion, det er håndværk, og det er jer. Man kan kombinere både hænder og hoved og være super dygtig inden for sit område og være med til at bidrage til væksten og udviklingen af løsninger i det her samfund. Godmorgen, Peter. Godmorgen. Jeg har lige lidt våde fingre og alt det håndsprit her, vi skal bruge. Men nu er de vist klar. Ja. Jeg hedder Nadja. Hej, Nadja. Hej, Peter. Har du sovet godt? Ja. Så kan det være, at du kommer til at fodre fuglene hjemme i din egen have også, Peter. Ja, det vil ikke være dårligt. Nej, det vil da være en god ting. Vi har netop valgt en aktivitet, han selv har lyst til. Super. Så derfor så er det jo også vigtigt, at han selv er motiveret og har lyst til at komme med ud i haven. Så han netop kan forblive i eget hjem. Ja. Det kræver lidt koncentration. Også så kan vi synge en lille sang også. Ja. Med, han skal det der. Og vi har valgt... Hvad med den der, er du dus med himlens fugle? Den kender du vel godt? Ja. Tag i forhold til afbestandsbedømning, hvor maden vil I ikke synge sammen med os? Jo, det kan vi da godt. Hvad siger du til det, Peter? Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træer, så har du fundet ud af noget, som er meget værd. Det gik da meget godt. Det var da altid meget godt. Ja. De etiske overvejelser, som man skal have sig, når man har en døende patient, og hvordan er det, at man kommunikerer med den døende patient, og hvordan er det, at mulighederne er til stede for at kommunikere i den situation, i den kontekst, man nu er i, for eksempel på en medicinsk afdeling. Og så imens kan jeg fortælle om noget, for jeg har faktisk været inde og undersøge i forhold til et hospice. Der ligger nemlig et i Vejle, det er ikke så langt herfra. Det er 23 kilometer herfra. Og det er jo sådan et sted, hvor man skal have det rigtig godt. Så jeg finder lige og et sted, hvor vi ikke kommer og har travlt med vores uniformer og forskellige ting. Her der bliver din datter også, hun bliver også inkluderet, fordi hun kan komme og være med i alle de aktiviteter, der foregår og sådan noget. Du savner din mand. Ja. Han er død for mange år siden. Er du bange for at dø, Mina? Du er du ikke bange for. Og så kommer jeg tilbage til dig, så kan vi lige snakke lidt om det hospice igen. Ikke? Så kan du også få lov at tænke lidt over det. Skulle jeg prøve at snakke med din datter, om hun måske har lyst til at køre ud og kigge på det? Og se, hvad det er for et sted, ikke? Ja, yeah. Det kunne være dejligt, ikke? Du tager lige noget af det. Jeg kan faktisk godt bruge det her. Jeg synes, det er lidt lige meget. Nej, det er ikke lige meget, Hanne. Det ser ikke så godt ud med sådan en rod her, og der kommer bare myrer og sådan noget, når der ligger sådan noget kage fremme, hvis det har stået der i lang tid. Men du skal jo slet ikke spise det der. Du har sagt til mig så mange gange, at du vil gerne til at leve lidt sundere og gå nogle ture og sådan noget. Jeg har været Annes veninde gennem mange år. Ja. Kommet og hjulpet den her. Ja. Nogle gange. Det er da dejligt, at hun lige ville kigge forbi, var Hanne? Ja. Jeg blev helt bekymret for Hanne nu. Det er lang tid siden, jeg har set hende sådan der. Rigtig lang tid siden. Og så bliver jeg så lidt urolig og tænker, om hun får det rigtige medicin måske, eller hvad kan I gøre ellers? Ja, altså, det er jo sådan, at jeg har tavshedspligt over for at komme ud med hendes personlige oplysninger. Nå. Men jeg kan forsikre dig om, at det er noget, vi har gang i at prøve at få styr på, så vi kan få stabiliseret. Har hun fundet en ny medicin nu her, eller som har gjort udslag? Det må jeg desværre ikke fortælle dig om. Nå. Det må jeg ikke. Vi kan jo gå ind, hvis vi går ind sammen med Hanne, ja, så kan vi jo prøve at snakke sammen med hende om det, om det er okay, at jeg informerer dig. Så vil jeg rigtig gerne fortælle dig om det, hvis jeg går for Hanne. God idé. Hej. Hej. Jeg hedder Lisa, og social sundhedsassistent. Ib, du skal se mit nye hus her. Prøv at se her. Det her, vi skal bo. Er det ikke bare fedt, mand? Hold Når jeg nu får lavet det her, jeg ved ikke, om du... Kan du ikke få en til at slappe af? Du har slet ikke set min nye kollektion. Og det kommer jeg meget bare til at tjene penge på. Altså. Kan du ikke bare sige til hende, hun kan slappe af? Så kan du bare... Hvis du går ud og får dig en kop kaffe, så kommer jeg om 2 minutter.
Jeg er meget glad for, at du er her for at hjælpe Ida. Jeg hjælper hende. Så hvis du vil tage en kop kaffe, så kommer jeg til at snakke om 2 minutter. Siger vi det? Er det ikke fantastisk, som de agerer her? Alt det, som de skal have opmærksomhed på i forhold til den opgave, eller de opgaver, de bliver stillet. De har opmærksomhed på dokumentation. De har opmærksomhed på hinanden i forhold til at samarbejde med de patienter, der er her, som har så varieret forskellige behov. Både fysiologiske behov, psykologiske behov og muligvis også nogle sociale behov. Så har vi Minna på 79 år. Minna, hun skal i dag have udført noget mundpleje. Det gør vi, når vi arbejder palliativt. Så er det, at vi skal smertelindre hende på bedst mulige måder, og det gør vi blandt andet ved at udføre noget mundpleje, fordi hun netop hverken spiser eller drikker noget. Og så tænker jeg, at vi skal være meget ops på sengelejekomplikationer, fordi han netop ligger og er sengeliggende, og samtidig har diabetes, så jeg tænker, der kan være stor risiko for, at hvis han udvikler decubitus, så bliver det sår, der er rigtig svært at hele, på grund af huden, den vil være ekstra sød. Det normale blodtryk skal ligge på de der 120 over 80, men med alderen kan det systoliske tryk godt stige, netop fordi årene de bliver lidt stivere og mindre eftergivende. Vi skal måle temperaturen for at se, om han har feber, for at opspore tidlig kritisk sygdom. Man kan godt være lidt omtumlet, efter man lige falder på gulvet, ikke? Ja. Så får du lige Bare sådan her, det er rigtig fint. støtte i ryggen. Flot. Ja. Og så skal du lige om til den anden side her. Ja, det er rigtig fint, Peter. Den får dig op at sidde. Og det fungerer på den måde, at dem her, de kører ned, og så hejser den sig op som en stol. Okay. Ej, var den smart. Ja. Har du det okay, Peter? Ja. Så må du godt slappe af i nakken her igen. Der er godt nok varmt. Er du varm? Jeg mærker dig varm. Ja, vi måler lige temperaturen. Hvordan ser du ud? Jeg hedder Olivia. Det er mig, der skal hjælpe dig her i dag. Jens, jeg skal lige tælle din respiration. Så hvis du bare slapper af i... Den er 18. Så den er helt udmærket. Fint. Jeg starter lige med at vaske dig her. Jeg trækker lige forhuden tilbage. Jo. Jeg spritter lige hænder. Ja. Vasker lige rundt om urinrøret. Og slangen her. Ja. Er det okay? Ja, hvis det ikke kan være anderledes. Jeg kunne godt tænke mig, at vi udførte lidt hygiejne her i dag. Hvis du løfter armen her. Det kan være meget rart lige selv at få lov til sådan noget. Har Karla været gift i mange år så, Erik? Ja, hvis jeg tæller på det, så er det nok, jeg tror, det er 62. Altså med den samme. Hold da op. Ja. Det var mange år. Det var altid noget. Ja, hun har også været glad for det. Jamen det har du vel også, har du ikke?